Igen. Sidste søndag, der sluttede jeg af med en lille reminder om, at hvis vi ikke selv tager ansvar for at få skabt en forandring i os selv, så kører alt det svære på repeat. Og bare lige for en god ordens skyld, så er det en rigtig god idé at læse indlægget fra sidste søndag, eller lytte til det, hvis indholdet i dag skal give bare lidt mening. Apropos det her med at skabe forandringer i os selv, så er en af de ting, jeg gerne vil fremhæve, vigtigheden i, at det er os selv, der føder den forandring, vi ønsker, og ikke andre. For hvis det er andre end os selv, der spiller hovedrollen i forandringen, så risikerer vi for det første, at effekten den forsvinder, hvis det her menneske så lige pludselig ikke er en del af vores liv længere. Og det betyder i bund og grund, at man jo har gjort sig afhængig af det her menneske, for at sådan kunne opretholde forandringen. Og for det andet, så kan der være en overhængende far for, at det er en forandring, der nedbryder os, fordi den vil være et udtryk for de andre menneskers ønsker, og ikke ens egne. Jeg siger ikke, at det altid er sådan. Man kan sagtens møde mennesker, der påvirker en i en positiv retning, og som kan få os til at blomstre og udvikle os og ændre os på en god måde. Sagtens. Når vi er børn, så er vores hjerne ikke helt færdigudviklet. For eksempel så er vi ikke udstyret med en komplet forståelse for, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert og hvad der er godt for os og hvad der ikke er. Og vi har heller ikke ressourcerne til eventuelt at ændre på det, der ikke er så godt. Vi er afhængige af, at nogen lærer os det. Vi er nødt til at få fortalt reglerne for, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. hvad der er godt for os og hvad der ikke er osv. osv. Så hvis de voksne mennesker, der er omkring os, ikke bakker os op i situationer, hvor vi for eksempel bliver mobbet, og de eksempelvis fortæller os, at vi selv er ude om det, og at vi bliver drillet, fordi vi er dumme og irriterende, ja, så er vi nødt til at tage den besked for gode varer. Vi kan ikke andet, fordi det, der hedder den præfrontale cortex i hjernen, som er den, der blandt andet hjælper os med at vurdere, hvad der kan passe og hvad der ikke kan passe, den er slet ikke færdigudviklet. Det bliver den altså først, når vi er i starten af 20'erne. Så hvis du lidt groft stillet op for at vide af en lærer, en pædagog eller en klassekammerat, at du er en idiot og at du selv er ude om, at du bliver lukket ind i brændskaber og bliver kaldt øgenavn i overvis, og eller at du også får at vide, af din egen mor, far, bror eller søster, at de fandme godt kan forstå, at de andre i klassen ikke kan lide dig, når nu du er så skide dum og irriterende, jamen så bliver det sandheden. Som barn har du ikke andre muligheder end at tro på den. Det er det, jeg har gjort. Det er den sandhed, der har hæmmet mig, såret mig, afskåret mig, fortvivlet mig og slukket mig i så mange år. Men jeg er jo ikke den eneste. Det her er det, vi alle sammen har gjort, da vi var børn, fordi vi ikke har haft andre valg. Det har vi heldigvis som voksne. Problemet er bare, at mange af os, bevidst eller ubevidst, fortsætter med at lade andre vurdere og definere os, og fortsætter med at lade andre om at sætte rammerne for, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert, og hvad der er godt for os og hvad der ikke er godt for os. Og det er desværre bare sjældent, at de her andre menneskers formål og prioritet er vores højeste gode. Så vi er så altså nødt til at lære Selv at sætte de her rammer Og tage ansvar for at definere os selv Værdigt og selvkærligt Men tilbage til skolegården Hvor vi også var på besøg sidste søndag Det der skete for mig Og som jeg også var inde på sidste søndag Det var at jeg simpelthen blev paranoid Mobningen gjorde mig Ganske enkelt paranoid Og nu kommer vi til en anden ting Som jeg også har gået alene med i meget lang tid Og med far for at Fremstå som en total freak, fordi jeg vidderlig er den eneste, der har haft sådan nogle her tanker, så vil jeg nu alligevel driste mig til at lufte den for dig. Jeg havde tanker om, at dem, der mobbede mig, de kunne se og høre alt, hvad jeg gjorde, også når de ikke var i nærheden. Jeg blev bange for alle, jeg var sammen med. Jeg overvejede hver gang om de kunne være sådan i ledtog med dem, der mobbede mig, og om de kun var ude på at finde smus på mig, som de så kunne fortælle mobberne, eller råbe ud i plenum, så alle kunne håne mig. Jeg blev bange for mine egne tanker, for sæt nu, de kunne læse dem på en eller anden måde, og finde ud af, hvad jeg tænkte, og så afsløre det for alle, så jeg blev hængt ud. Jeg blev bange for at gå på toilettet, også i mit eget hjem, fordi tænk nu, hvis de på en eller anden måde havde kunne sætte skjulte kameraer op, og så ville de vise det til alle, så jeg blev til grin. Jeg blev bange for alt, hvad jeg selv sagde. Så jeg begyndte at spekulere i, hvad jeg troede, andre ville have, at jeg skulle sige. For hvad nu hvis jeg sagde min mening, og de ikke kunne lide den, så ville jeg bare blive lagt endnu mere for had. Jeg var dybt paranoid. Jeg var bange for alt og alle, og endda også mig selv. Alt, hvad jeg tænkte, sagde og gjorde. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig, hvordan det er at have det sådan. Ikke at ture være i sig selv og konstant måle og veje alt, hvad man selv siger og gør, fordi sæt nu, at jeg blev hånet, hængt ud, gjort til grin eller lagt for had. Jeg begyndte også på en strategi med frivilligt at lade mig ydmyge og så foregive, at jeg var med på den. Jeg husker for eksempel en børnefødselsdag hos en fra klassen, hvor jeg gik med til at få tværet lavkage i hovedet, selvom jeg på ingen måde synes, det var sjovt men jeg lod som om. De andre, de elskede bare at få lov til at tvære løs ud i fæset på mig. Men de kom ikke til at elske mig mere. Så strategien den virkede ikke. Jeg husker også en anden gang, hvor jeg var på en koloni. Og så fik jeg den her idé om, at jeg ville skrive en meget nedsættende seddel om mig selv. Og så ville jeg hænge den op på den køjeseng, hvor jeg sov, så alle de kunne se den. Der stod de mest modbydelige og den var ondskabsfuld, men jeg havde skrevet den præcis sådan, som jeg følte, at mobberne kunne have skrevet den. Og det var jo så også meningen, at det skulle være, se ud som om det var en af dem, der havde gjort det. Jeg gjorde det i håb om, at de andre de skulle få så ondt af mig, at de ville lade mig være med i klikken. Efter jeg havde hængt den op, så ventede jeg bare på, at nogen de skulle finde den og reagere. Og som sagt helst ved at synes, det, at det var synd for mig og straks tilbyde mig evigt venskab. Men det endte ikke helt sådan. Den blev fundet bevares øh, ovenikøbet købet af en af mobberne, præcis som jeg havde håbet på. Øh, og der blev et vældigt drama, så alt gik jo efter planen, kan man sige. Lige ind til vores klasselærer, som, som ellers aldrig havde været sådan specielt agtpågivende i forhold til det faktum, at jeg faktisk blev mobbet systematisk. Hun kaldte alle til samling, satte alle klassen på hver sin stol på en lang række med siden af hinanden, med mig overfor, så alle kunne se på mig, og så bedyrede hun, at ingen kunne rejse sig, før sønderen havde meldt sig. Gisp. Shit. Fuck. Naturligvis var der jo ingen, der meldte sig. Og mig selv, der havde skrevet den. Det føltes som evigheder, og jeg blev bare mere og mere nervøs og utilpas, kan jeg huske. Til sidst så måtte jeg bryde sammen og tilstå, simpelthen. Jeg ved ikke, om du kan forestille dig, hvordan det så lige var. Jo, jeg har vel været 11-12 år, Max. Det har nok været en af de første gange, hvor jeg faktisk følte, at jeg ikke havde lyst til at leve mere. Og der har jeg jo desværre været et par gange. Og det har jeg, fordi jeg har lavet andre definere mig. Jeg har lavet andre sætte rammerne. Og jeg har troet på en masse usandheder. Og det har jeg fortsat med, selv efter jeg blev voksen, hvor den præfrontale korteks var færdigudviklet. Og jeg derfor havde rig mulighed for at eftertjekke, om nogle af de her såkaldte sandheder nu også var så valide, som jeg gjorde dem til. Faktisk så kender man også det her fænomen fra dyr, og på den skriftlige version af Søndagsporten, der kan du se en lille video om det her fænomen. Konditionering hedder det. Altså hvor man har været udsat for noget i sin barndom, og så som voksen, så lader man det bare fortsætte, og man overvejer slet ikke, at der er andre muligheder. Se den lille bitte video. Den ligger i den skriftlige version af dagens søndersupport. Og som du også vil kunne se i den her lille video, der galt det også for mig, at jeg havde slet ikke overvejet at se mig selv i et andet perspektiv, end at sige prøve at ændre på nogle af mine overbevisninger om mig selv. Fordi jeg har ikke anet, at andet var muligt. Det fandt jeg så ud af i en alder af 42 år, og så har jeg så arbejdet med det lige siden. Og i dag er jeg så blevet 44 år, og jeg har det markant bedre, end jeg kan sige, at jeg nogensinde har haft det faktisk. Og det er ikke fordi, at jeg har fået flere penge, eller jeg er blevet smukkere, og jeg har ikke en federe bolig, eller flere ting, eller flere venner. Tværtimod, hvad venner angår. Men til gengæld har jeg de rigtige venner. I takt med, at jeg er begyndt at synes bedre om mig selv, der er der nemlig kommet nogle helt andre typer mennesker ind i mit liv. Fordi livet er et kæmpe spejl. Det reflekterer alt, hvad du er. Så hvis du er paranoid, bange, fuld af selvhed, så vil du få en masse mere, du kan blive bange, paranoid og selvheden over. Sådan er det bare. Lige tiltrækker lige. Lige indtil du selv formår at stoppe det her cirkus. Og hvordan stopper man det? Du tager ejerskab over lortet. Undskyld mit franske, men ja, dit liv, dit lort. Havde jeg lyst til at være en bedre vidende, irriterende, idiot? der selv var ude om, at de andre ikke kunne lide mig? Mm, mest nej. Så jeg måtte jo starte med at finde ud af, om det virkelig var sandt, at jeg var sådan en. Og det er svært at være ærlig over for sig selv her, fordi jeg har måttet spørge mig selv, har det været min hensigt at være nedgørende over for andre med min bedre videnhed? Eller har det oprigtigt været min hensigt at hjælpe? Og det er da sgu svært. For når jeg prøver at sætte mig ned og genkalde mig oplevelsen fra skolen, hvor jeg nogle gange i timerne synes, at jeg skulle hjælpe ved at svare for dem, der ikke kunne svare selv, eller som bare var meget længe om at svare. Og jeg mærker efter nede i maven, hvad jeg synes det får mig til at føle. Så kan jeg oprigtigt sige, at jeg på ingen måde har haft til hensigt at nedgøre nogen. Og jeg kan også med 100% ærlighed sige, at jeg absolut havde til hensigt at hjælpe. Men, for der er jo altid et men, det var også mit mål at høste noget ros og anerkendelse fra læreren. Altså at få at vide, at jeg var god og dygtig. Så der var, hvor surt det end er at måtte indrømme det, også en implicit selvisk agenda. Og det er her, det er gået galt. For havde jeg ikke haft den agenda, så havde måden, jeg valgte at hjælpe på, sikkert været anderledes. Og så havde modtagelsen måske, måske ikke, også været det. Men jeg var et barn, og jeg søgte, ligesom alle andre børn, efter kærlighed og anerkendelse. Men jeg fik det modsatte, fordi det, jeg gjorde, ikke var passende. Og i stedet for at få forklaret, hvorfor, på en pæn og ordentlig måde, så fik jeg bare at vide, at jeg skulle lukke, og at jeg i øvrigt var et dårligt, tagligt og irriterende menneske. Men allerede da jeg skiftede skole i 5. klasse, der begyndte jeg selv at arbejde på at ændre mig og ikke være et dårligt, tavligt og irriterende menneske. Det gjorde jeg simpelthen ved at lade som om, at jeg var en anden en end sådan en. Uden at vide, hvad det var, jeg gjorde, men det kan jeg se nu, at det var præcis det, der skete. Jeg begyndte nemlig at agere som en, der ikke er sådan en. Snakke som en, der ikke er sådan en tænke som en, der ikke er sådan en irriterende en. Og det bedste er, at jeg selv defineret hvordan jeg synes en, der ikke er sådan en irriterende en, hun er. Jeg gættede og prøvede mig lidt frem, som, som jeg husker det i hvert fald, og jeg tænkte jo meget over det, jeg var meget bevidst omkring øh, hvordan jeg skulle være og ikke være. Jeg har dog nok også været temmelig farvet af, hvad andre mener. Det er man jo i den alder. Øh, så jeg har helt klart strabt efter at definere hende, som skulle være en anden end sådan en irriterende en, ud fra hvad jeg troede andre ville synes om. Hvilket jo også er naturligt nok, fordi jeg ville jo gerne have, at de nye klassekammerater de skulle kunne lide mig. Og ubevidst så håbede jeg nok også, at det ville komme til at betyde, at jeg igen ville kunne komme til at kunne lide mig selv. For det kunne jeg jo ikke mere. For hvem kan lide at være dum og tavlig og irriterende? Det er der da ingen, der bryder sig om at være. Så jeg brød mig ikke om mig selv. Det her det burde selvfølgelig have været lidt i den omvendte rækkefølge. Men der var jo ingen, der havde fortalt mig, hvordan jeg skulle gøre det, og hvordan man ændrer sig. I dag ved jeg med sikkerhed, at det er den omvendte rækkefølge, der batter noget. Jeg ved, at jeg skal starte med at definere mig selv, og alle fremtidige nye mig selv, som jeg ønsker at stræbe efter at blive, ud fra, hvad jeg kan lide. Og så skal jeg lære at stole på, at det jeg kan lide, det er godt nok, rigtigt nok, smart nok, fint nok, værdigt nok. Og så snart jeg kan lide det, jeg står for og den, jeg er, og så snart jeg tror på mig selv og elsker mig selv, så vil det komme helt automatisk, at andre, altså dem, der er værd at samle på, også kan lide mig. Og jo bedre værdier jeg får, jo flere mennesker med gode værdier kommer der ind i mit liv. Fordi, som sagt, livet er et spejl. Et spejl, der reflekterer det, jeg er og det, jeg giver. Jeg ved godt, at det her det kan lyde lidt kliché, men jeg kan altså selv styre, hvad det er, jeg stiller foran livets spejl, og altså hvad det er, der reflekteres tilbage til mig. Hvis jeg ikke bryder mig om det, jeg får tilbage af livet, så kan jeg ændre på en stor del af det selv, ved at kultivere ændringer i mig og min personlighed. Hvis jeg forsøger at skabe dem, altså ændringerne, ved at ændre noget på andre mennesker eller noget uden for mig, så går det galt. Lad mig komme med et par eksempler på nogle ting, som jeg har gjort, som har ændret mig radikalt. Jeg starter med sådan et helt banalt eksempel, som er nemt at forholde sig til, og du vil sikkert pludselig komme i tanke om nogle tilfælde, hvor du faktisk selv har gjort det samme, uden at du måske har tænkt over det. På den nye skole, Østrigskade skole, som jeg kom over på i 5. klasse, der forelskede jeg mig hovedkult i en af mine klassekammerater. Claus hed han. Og Claus, han var vild med Ron DMC. Og det var jeg i hvert fald ikke. Jeg kunne ikke fordrage rapmusik. Jeg kunne lide Kylie Minogue, og Donna Summer, Rick Astley, Melan Kim. Ja, alt hvad Stock Aitken og Waterman de kom med. Det var bare lige mig. Og så Madonna selvfølgelig. Men jeg ville så gerne være sådan en, som Claus kunne lide. Så jeg begyndte at lade som om, at jeg var sådan en. Handle som sådan en. Tale som sådan en. Bevæge mig som sådan en. Altså sådan som jeg nu troede, sådan en var, og nogle gange skyder man jo forkert. Men i det hele taget så begyndte jeg at tænke, sige og gøre alt, hvad jeg nu forestillede mig, at sådan en ville tænke, sige og gøre. Det indebar blandt andet at jeg begyndte at lytte til Run DMC så meget, at jeg kunne flere af deres numre udenad. Og det ændrede mig, fordi jeg kom til at elske Run DMC. Og den dag i dag, der elsker jeg dem stadig betingelsesløst. Det ændrede min musiksmag, eller retter det tilføjede til min musiksmag, fordi jeg kan stadig godt lide alt popmusikken. Men nu kunne jeg altså også bare godt lide rap og hiphop. Så sent som for et par uger siden faktisk, der var jeg med til et Dansk Hiphops 35 års jubilæum i Amager Bio, og det var verdensklasse. Hvis ikke det havde været fordi, at jeg tog et valg om at lære at kunne lide hiphop, så var det aldrig sket. Det var et valg, jeg tog, og det ændrede mig og det har haft stor indflydelse på de oplevelser, jeg har haft, fordi det har vores valg. Og det er derfor, at vi skal huske at vælge dem med omhu og sørge for, at det er valg, der er tro mod os selv. Og når det handler om musiksmag eller filmsmag, så er det forholdsvis harmløst at ændre på noget. Men når det handler om dig selv og din overbevisning om, hvem du er eller hvad du er så er det altså ret fundamentalt jeg kender også det her fænomen som voksen, fordi så snart jeg møder en mand, som jeg synes er interessant, og der er noget på spil, så kan jeg mærke, at jeg straks begynder at opføre mig en lille smule anderledes. Og det er både godt og skidt. Godt, fordi jeg måske så kan tiltrække hans opmærksomhed, men skidt, fordi at både han og jeg risikerer jo at købe katten i sækken, hvis jeg sælger ham noget, jeg ikke er. Men hvis vi lærer at tro på os selv og tro på, at den vi er, er god nok altså kort og godt, hvis vi elsker os selv, så kan vi også sælge os selv på en måde, som er tro mod den, vi er. Fordi når vi ikke er tro mod os selv og den, vi er i salgsøjeblikket, så ender vi op med den forkerte. Og det er noget, jeg har rigtig mange udmærkelser i. Mærk dig mine ord. Heller være tro mod din person, når du sælger dig selv og få et afslag, end ikke at være det og endop op i et forhold, hvor I slet ikke passer sammen, og hvor I måske endda nedbryder hinanden. Jeg har faktisk for nyligt optaget en lille video om det her, og den kommer på min YouTube-kanal lige straks. Og det er en personlig beretning om en mand, jeg har mødt, og øh, hvad der så lige skete med mig og mine værdier. Men det kan du se øh, på min YouTube-kanal. Øh, den hedder Hjerte under ombygning. Du kan klikke på abonner, så, øh, og på den lille klokkesymbol, så får du øh, en notifikation lige så snart videoen er oppe. En anden ting, jeg har gjort, som har ændret mig, den er knap så banal, men fuldstændig gjort af samme stof. Det var da, jeg besluttede mig for, at jeg skulle være fotograf. Jeg gik ind i det uden at kunne noget. Uden at have nogen uddannelse, fordi jeg havde ikke formået at finde en læreplads. Så jeg kastede mig bare ud i det og lod som om, at jeg allerede var fotograf. Jeg aflod, hvordan andre fotografer de ligesom var, og så gjorde jeg som dem. Jeg kopierede dem. Alt lige fra kropssprog til fagsprog. Ren method acting i virkeligheden. Jeg begyndte at kalde mig selv fotograf. Jeg begyndte at gøre som en fotograf, bevæge mig som en fotograf, tale som en fotograf, se ud som om jeg havde totalt styr på sagerne. Og langsomt så blev jeg det, jeg gjorde. Jeg blev fotograf. Og selvom det var noget gevaldigt bras, jeg lavede i starten, så blev jeg altså med tiden bedre og bedre og bedre, fordi jeg holdt fast, og jeg blev ved, og det ændrede mig. Hvis jeg i stedet havde lavet alle afslagene om elevpladser eller assistentmuligheder definere, om jeg skulle være fotograf eller ej, så var jeg ikke blevet det. Det er helt sikkert. Men jeg lod som om, arbejdede mig ud fra det, og det ændrede mit liv. Når det så er sagt, så kan jeg godt afsløre, at jeg heller ikke på daværende tidspunkt anede, hvad jeg gjorde. Ligesom at jeg heller ikke var bevidst om det, dengang jeg skiftede skole og prøvede at ændre mig til at blive et nyt og bedre menneske over for mine nye klassekammerater. Det var ikke sådan, at jeg dengang gik og tænkte i de her baner med at manifestere eller bruge mine tanker og følelser og forestillinger som værktøjer til at nå mine drømme. Så nogle ting, det er først noget, jeg er blevet bevidst om nu her for cirka to og et halvt år siden, hvor en livskrise altså gav mig et kæmpe wake-up call. Den slags her, det, det anede jeg ikke noget om, dengang jeg var 27 og startede med at bygge min fotografvirksomhed op. Men nu kan jeg jo se, at det er det, jeg har gjort. Jeg har tænkt, følt og handlet. Og så har jeg været vedholden, fordi det var vigtigt for mig. Et andet eksempel fra i dag, det er et valg, jeg faktisk har truffet for nogle måneder siden, om at jeg ville være sådan en, der ikke spiser kød. Og det er egentlig noget, jeg sådan har gået og tænkt på i, i mange år, men ikke rigtig har kunnet få mig selv til at gøre, fordi åh, jeg elsker bacon og kylling og bøger og du ved. Men det er bare mest i tråd med, hvordan jeg inderst inde har det med dyre og miljø og hvad vi Så jeg ville egentlig gerne være sådan en, der ikke spiser kød. Og for nogle måneder siden, der træffede jeg altså et valg, og det skal lige sige, at jeg så en dokumentar, som var med til ligesom at skubbe til det her valg. Så på den måde er jeg jo også blevet påvirket, selvfølgelig, af det. Men jeg blev vegetar, og det gjorde jeg faktisk fra den ene dag til den anden. Jeg har ikke spist kød siden, på trods af, at jeg er the big bacon lover. Men det har faktisk ikke været svært. Og det kan dels tilskrives det faktum, at det har været vigtigt for mig. Men også, at jeg efterhånden har øvet mig i at skabe så meget forandring, at det forekommer mig nemmere og nemmere. Og det er altså helt klart værd lige at hæfte sig ved, at jo mere vi øver os, også bare små bitte banale ting, små bitte banale ændringer, det træner altså den her forandringsmuskel og gør det at skabe forandring til noget, som ligger lidt mere inde i vores komfortzone, end den normalt gør. Jeg har faktisk også et andet eksempel på det her, som ikke er mig, men som er en god ven, nemlig Thomas Bigum. Måske har du hørt om ham, og måske har du været på et af hans kurser, og måske har du set ham, øh, eller stødt på ham på de sociale medier. Han er nemlig Facebook-ekspert, og ja egentlig så har det nok udvidet sig til, at han er sådan generelt ekspert i sociale medier. Han havde ingen fancy business uddannelse eller social medieuddannelse, og han har ingen professionel baggrund for at kunne kalde sig. Facebook-ekspert. Derimod så havde han lavet alle mulige andre skøre ting. Jeg ved nemlig, at han blandt andet har spillet poker, og han har sådan arrangeret undergrunds rap battles, sådan lidt ala MC's Fight Night, og, og, han har haft mange andre små sjove ting i ilden. Jeg lærte ham at kende, før jeg blev fotograf. Det var mens jeg arbejdede på et produktionsselskab, der hed Skandinavisk Comedy, hvor han og hans kammerat Lennart, de troppede op en dag og sagde, hej, vi vil gerne lave noget sjovt, og vi har nogle idéer. De blev så sendt ned til mig, <laughs> og der skulle vi så stykke en pilot sammen, som det hedder. Det er sådan en lille demovideo, der skal vise idéer og koncept, så tv-kanalerne får lyst til at købe det her koncept. Og det var fandme sjovt og skørt. Vi kaldte det Slug kamelen. Og det var et underholdningsprogram med masser af skjulkameraer og de mest vanvittige udklædninger, og du kan se et par billeder i den skriftlige version af Søndags Support. Det her program, Sluk Kamelen, det blev altså pitchet for både DR og Nordisk Film, og vist også en masse andre, men det blev desværre aldrig solgt. Men sjovt var det. Min pointe her, den er, at Thomas har ingen baggrund for at ende som Facebook-ekspert. Han havde egentlig bare siddet derhjemme og nørdet lidt rundt på Facebook og suget viden til sig og prøvet ting af. Og så havde han altså lige pludselig ret meget viden. Langt mere end selvfølgelig den almindelige Facebook-bruger. Og han havde egentlig heller ikke nogen idé om, at der var nogen, der kunne være interesseret i at købe den her viden af ham. Men så havde han søgt lidt på nogle af de her amerikanere, der solgte rådgivning i sociale medier. Og han lagde mærke til, at de kaldte sig experts. Så det begyndte han også at gøre. Og som han selv siger det, lidt senere fandt jeg ud af, at det var et godt skagtræk, fordi journalisterne så ringede til mig, når de fandt mig på Google. Så Thomas han begyndte altså at kalde sig ekspert. Han agerede som ekspert, talte som en ekspert og blev en ekspert. Og i dag der har han en af landets største social kursusvirksomheder. True story. Det er ikke altid, at de valg, vi træffer, som ændrer os, er gode for os. Det kan være et valg om at tro på, når andre siger, man er grim eller dum, eller hvad ved jeg. Eller det kan være et valg om at være led og ond ved andre. Når vi er børn, så har vi ikke selv de store ressourcer til at træffe valg. Det skal vi have hjælp til. Så hvis ikke der er nogen, der hjælper os til at se de positive sandheder om os selv, eller guider os i en retning, hvor vi ikke er ondskabsfulde over for andre, så er vi brisket. Og så er det, at vi som voksne kan få brug for at ændre på nogle af de her gamle tillærte mønstre, så vi kan lære at træffe nye og bedre valg, som både gavner os selv og dem omkring os. I første omgang der kræver det dog at vi bliver bevidste om hvad det er vi gerne vil ændre og ikke fornægter vores egne fejl, men tager ejerskab over dem og tager ansvar for at ændre dem. Din hjerne er kun indrettet til at sørge for din overlevelse, ikke til at sørge for at du har det godt med dig selv. Så det er altså noget der skal tillæres, og det kan det. Men det kræver at du tager dig tid og tålmodighed til ombygningen, for den kommer altså ikke overnight. Hvad enten det er dit hjerte, der skal ombygges, dit selvværd, dine overbevisninger, dit arbejdsliv, din tro på dig selv, din tro på andre, din krop, din musiksmag, din kredsenhed, den type, du forelsker dig i, eller nogle specifikke vaner, så kan det lade sig gøre. Og nogle af tingene forandrer sig endda helt af sig selv til det bedre, i det du begynder at bygge dit fundament op på selvkærlighed og selvaccept. For mig er der kommet rigtig mange ting helt af sig selv, efter jeg begyndte sådan at kigge lidt mere på det her med at elske sig selv. Selvom jeg i starten synes, det var noget mærkeligt irriterende og klichéagtigt vrøvl. Ombygning starter med bevidsthed. Og den kan også være svær og tricky, altså bevidstheden. Fordi man, som jeg nævnte sidste søndag, ikke har så nemt ved at se sig selv i et klart og tydeligt lys. Fordi mange af de ting, vi gør og siger, gør og siger vi uden at tænke over det. Vi analyserer ikke os selv. Og tillader mig lige at drage en lille parallel her. Det er måske lidt øh, farfetched, men alligevel. Det er nemlig blandt andet derfor, at der var rigtig mange, der gerne ville købe den viden, Thomas Bigum havde tilegnet sig. Fordi det er skide svært at vide, hvordan man selv er. Så derfor er det smadret svært at for eksempel lave en annonce på Facebook, der sælger. Det ved alle os, der er selvstændige. Vi knokler og knokler med at skrive alt det rigtige, så folk kan se potentialet i vores produkter og få lyst til at købe dem. Men vi aner ikke, hvordan vi skal gøre, fordi vi aner ikke, hvad det er, der får os selv til at klikke på en annonce og købe. Vi gjorde det bare. Autopilot, klik, slut, færdig. Vi analyserede ikke os selv, da vi klikkede og købte. Og når vi så selv sidder en dag og skal sælge et produkt og skrive en annonce, der kan sælge produktet, så aner vi ikke, hvordan vi skal bære os ad, fordi vi er ikke i stand til at se os selv klart i det lys, altså den potentielle købers lys, og analysere, hvordan vi selv vil reagere på den her annonce, vi sidder og laver. Lad mig lige komme med et rasende klart eksempel. Forleden der blev jeg ringet op af, ja, lad os bare kalde det, Bureau X. Og det første, manden siger til mig, er, hej, jeg ringer fra Bureau X, og jeg ringer ikke for at sælge dig noget. Hvad tror du? Det første, jeg tænker her er. Ja, selvfølgelig. Gud vil han da sælge mig noget. Så langt er jeg trods alt nået i min egen bevidsthed om, hvordan jeg selv reagerer på ting. At jeg aldrig vil ringe og sige, hej, jeg ringer ikke for at sælge dig noget, når jeg nu engang laver opsøgende arbejde. Damn, det er dumt. Og sådan en bemærkning, den får mig til at stå af, lige med det samme. Jeg gider ikke engang høre, hvad det er, han har at tilbyde. Kender du ikke det? Der jeg vil hen, det er, at hvis vi arbejder på at se os selv i et klare lys og bruge den viden til vores fordel, så kan vi nå rigtig langt. Måden at gøre det på er ved at være dybt taknemmelig, hver gang nogen pisser dig af. Jep, du hørte rigtigt. For lige der, der har du en super chance for at finde ud af, hvad det var, du synes, der var irriterende. Og så kan du bruge det og spørge dig selv. Er jeg selv sådan? Er jeg til? Og det befordrer igen, at vi tør være ærlige over for os selv. Det gør alt det her arbejde med os selv. Vi er nødt til at sluge nogle kameler, apropos sluge kamelen. Og husk igen, det er i smerten, vi udvikler os. Vist har det gjort ondt på mig at erkende, at jeg var irriterende, når nu det ikke var hensigten. Men jeg har kunnet bruge den smerte til at udvikle mig. Man bliver jo et en sand mester i at tilgive sig selv for alle de her dårlige sider, man har haft og måske stadig har. Og at mestre det, altså selvtilgivelse, vil bidrage til, at man også får lettere ved at tilgive andre. Win-win, for når vi bliver i stand til at tilgive andre den fortræd, de har forvoldt os, så begynder vi virkelig at danske, dans med lykken. Må jeg byde op til dans? God søndag!